Hej alle sammen. Jeg er tilbage på YouTube. Nå, men jeg vil bare sige, at i dag skulle vi godt nok spille lidt andet som det her. Som Roblox. Så det er bare fint. Sådan. Jeg vil bare sige, at jeg er tilbage på YouTube, og vi laver sådan en video her, hvor jeg kan gøre specielle ting, og yes. Hvad skal vi spille? Ja, hvad skal vi spille? Vi spiller Mortar. The new Mortar game. Favorite. Update. This and this and this. Og det her, det er en ny opdatering på det hedder på Bandicam, så vi opdager bare det vi kan, eller det jeg synes vi skal stoppe. Jeg tror bare jeg lige forsvinder. Jeg forsvinder. Og jeg kommer frem. Dum bum. How many people? How many people? How people? How many? Okay. Der var en, der spurgte mig som ven. Yes. How many people? How many people? Pizza guy. Nice. Jeg vil også have en pizza. Pizza. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. 103, 102, 101, 110, 199. This is yes. Bum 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 bum. Noob. Okay, kan I se forskel? Yes, YouTube. Vi skal bare lige vente til det hele starter. Jeg håber jeg bliver morder den her gang. Der var faktisk lige noget jeg gerne ville sige til jer alle sammen. Og det var hvad jeg skal uniform. Okay. Nå. Men I må også meget gerne like og abonnere på min kanal, og det I gerne vil se, og I må gerne skrive, hvad I gerne vil se, og mere piderpader. I må også gerne give mig nogle IP til nogle server, som I måske gerne vil spille med mig ind på, og ting og sager. Det må jeg selv bestemme. Og jeg må også gerne give mig et like, og føre den til foretrukne, hvis I har lyst til det og det. Men det vil hjælpe min kanal med at gro, og yes. Så det er bare fint. Det er bare fint. Hvad må der have spin win? Okay, vi skal vælge hvad for en bane vi gerne vil have lige om lidt. Hvis der er ikke nogen der har prøvet at spille det her før, kan jeg godt sætte et link til hvor I kan hente det og ting og sager. Hvem vil gerne have det? De vil gerne have det der. Jeg vil også have den her. Den har jeg lige prøvet før. Vi prøver.
Vi ser os frem og se, hvad der sker. Jeg har sikkert ingenting. Dam, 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 dam. Jeg ligger i sengen. Nej, jeg vil sidde. Jeg vil se lidt fjernsyn. Hvad er der herinde? Toilet! Hold op. Oh! Crap. Hvorfor er der lidt... Yes, okay. Ja. Holy. Kill him. Yeah, man. Kan vi købe noget? Nice. Beep bum, beep beep bum, beep bum, beep bum, beep beep bum, bum beep bum, beep bum, beep bum, bum beep bum, bum. Hvad var det jeg hed? Jeg hed Yes! Ja! 5 minutter, ja! Yes, YouTube. Jeg vil bare sige, at jeg snart skal til at lukke. Jeg skal da snart til at smutte, for jeg skal snart til at gå stranden. Jeg tror snart, vi siger farvel. Og den er en gang, men vi tager lige en runde mere. Ej, hjælp pige! Jeg vil ikke være en pige. Ja, vi skal lige finde den der teleporter. Dum, dum, dum. Væk. Tango. Ved I hvad, jeg tror bare vi siger, at det er slut for den omgang, så hej alle sammen.